Siler er alt, som jeg har bestemt. Goddag, kejser Gordon. Ingen ved noget. Jodamon, du ved ikke, hvad fremtiden kommer til at bringe. Ligger modellen klar til afvikling? Javel, kejser Gordon, modellen ligger klar til dig. Udmærket. Denne gang har jeg fået en ny og stærkeste venner med danske model. Du kan ikke røre mig. Det vil republikken ikke tillade. Du har vist ikke min nye ven. Og lad mig introducere dig for min kejser, kejser Koridon. Så mødes vi igen, danske model, og nu for sidste gang. Jodamon, du og republikken vil ikke høre på dig. Og der er Siler, Christine Ventures. Jeg vil skide på republikken. Dø, danske model, dø! Hold kæft, Christina Ventures, du skal ses, men ikke høres.